Så er vi på, kan du? Så kører den igen. Vi kører den igen. Her. Var det gået? 5 minutter? Den er god, den er her også. Det er også en basse der. Jeg er helt bange. Det er mig, der skal have den op. Det er også en god en, det her. Ej, sådan, mand. Der kommer den. Prøv lige at høre det udstyr. Men den er ikke lige så stor. Det er en 4 kilo, vil jeg tro. Den er stor! Den er stor, ja. Jeg skal også lige have styr på de roer der. Det er ikke 4 kilo, den der! Ja, det er 6 kilo. Det er 6 kilo. Mindst. Hvor er det sygt, det der. Der er den. Hvor er den smuk, mand. Hvad sker der? Du skal have den op, kan? Ja. Er vi nødt til at slukke for den her så? Ja, så gør det.